Forfatteren Dave Pilkey opfandt superhelten Kaptajn Underhyler, mens han stadig gik i skole, for han havde det ikke godt i skolen og havde brug for sin helt egen superhelt. Senere blev kaptajnen en stor succes i bogform, hvor Dave Pilkey også leverede tegningerne, og nu har han så fået sin helt egen spillefilm. Det er DreamWorks, der har lavet den, og de har gjort et godt stykke arbejde. Hvad er det lige, der sker? Det ved jeg ikke. Men lad os prøve at gå og se, hvad der sker. Wow, den dør har været dyr. Selvom titlen er Kaptajn Underhyler, så er det først og fremmest en fortælling om de to venner, Jimmy og Otto, skolens kreative ballademagere, som altid ender i kløerne på den vrede skoleinspektør. De er uadskillelige, indtil inspektøren får den ondskabsfulde idé at sætte dem i hver deres klasse. Jamen, det er jo de papirer, der skal skille jer ad. Det er jo helt utroligt, jeg kan rent faktisk se afslutningen på jeres venskab. Jimmy, gør noget! Læg kuglepennen, her Knold, eller vi hypnotiserer dig. Hvad er det for noget? Plastikkravl. Hvad er det, der sker? Det er ikke hvorfor knæver du? Når jeg knipser med fingrene, vil du adlyde alle vores ordre. Du er nu den fantastiske kaptajn Underhyler. Tralala. Lad os se, hvad der foregår. Vi må stoppe ham. Hvorfor? Abandon din klaphat! Jamen mange tak, køretøjsperson. Ved et uheld for drengene hypnotiserede inspektøren til at blive kaptajn Underhyler. En superhelt, som hverken har fornuft eller superkræfter. Men hvem har også brug for det, så længe intentionen er god? Stakkels fyr, du er fanget i sådan et usynligt, kasseagtigt fængsel. Hvad siger du? Jeg kan ikke høre dig. Men jeg kan se dine tårer. Er det okay, jeg på en måde elsker det her? Ja og nej, men mest ja. Fryg dig, for jeg skal nok befri dig. Hvad sker der for dig? Ja, det var bedre. Nu kan jeg høre dig. Ja, undskyld. Det må du undskylde. Okay, hør her. Lad os lade være med at slå på folk. Vent lidt. Kaptajn Underhyler er heldigvis bedre end de to seneste DreamWorks-film, Trolls og Boss Baby. Måske fordi den er bygget over en serie gode bøger, på samme måde som Sådan træner du din drage. Filmen stormer frem i højt tempo, som skabt til alle, der elsker pruttehumor, bogstaveligt talt. Skurken vil nemlig stoppe folk, som griner af den slags, for han synes ikke, at toiletpapir og pruttepuder er sjovt. Jeg er seje nye lærer. Kaptajn Underhyler har ingen hæmninger og skammer sig ikke over at være fjollet, så hvis man er klar til den slags, er her en fin og morsom lille film om venskab. Når det er klippet sammen på den måde, så kan man virkelig se omfanget.